Christian. Kom så, Christian! Der er politimand hele. Slutbil. Ja, det er godt, Christian! Kom så! Lad gå på den, du har hold! Og så er det godt kæmpet. De kommer lige om lidt. De kommer lige om lidt. Det var for mange ubåde, der så... Kom så Jesper! Det er rigtig godt Jesper! Det er rigtig godt! Hold kæft, de er spredt fuldstændig vildt her. Det kan vi da gøre lige så godt, det der. Og de skal kigge lidt på cykler, det skralder mig nu. Kom så move! Kom så move! Kom så move! Kom så move! Kom så nu! Ja, der bilen er alt. Så I det fra det Schweiz rundt, der ham der kørte i, der er det i bilen. Nej, det er så ikke. Han kommer lige op på sin saxoman bank, så lukker de lige der. Nå, jo, den har jeg godt nok set på. Kom så! Kom så, ja! Kom så! Frik Sjælland! Det er nok nogen, der har punkteret. Ja. Ja, der kommer randen fra. Jeg er noget, de skal ud og kigge på. Der ligger noget dernede. Er det, vi kalder professor? Det er der, vi kan tage med. Jeg var bange for, at de bliver sat igen, så det Ja, de er 3 biler med. Han så ud til at være træt af en tid. Det gjorde han. Det var nu kaldt det på første i går. Ja, og fredag. Så er færdig hjemme transport i fængsel. Ja. Der kommer nogle længere nu, mand. Det må fandme da næsten. Ja, de kommer jo, de har jo ikke en chance for